Horton er grundteknikken for Alvin Ailey. På samme måde som hvis man er klassisk balletdanser, så går man ind hver morgen og laver sin barre. Hvis du er i New York hos Ailey, så går hver eneste danser ind og laver en Horton teknik-team som det første om morgenen. Så på den måde kan man ligesom sige, at det er en grundskole for Ailey. Det er en teknik, som er baseret på styrke, på lange muskler, som er gennemtænkt helt vildt af Lester Horton, som han har lavet sammen i samarbejde med sine dansere dengang tilbage i, det er mange år siden. Den er, så at sige, det ser lige så enkelt og lækkert ud, som når man ser klassiske dansere stå og lave deres barre, man tænker, nå, det ser dejligt nemt ud, og når man så står i det, så er man ved at dø. Det er lidt det samme med Horton. Det er så enkelt og fint, men man bliver så stærk, og det kan godt være rigtig svært. Men vi bygger det op, og det er ligesom Lego-klodser. Horton har bygget det hele op som Lego-klodser, så man starter afsted, og så lige så stille, så får man det. Og så er det faktisk tænkt til, at når man kan det, og komme igennem det, så kan man gå ud og danse hvilken som helst teknik. Du kan bare vælge. Så det er styrken og længden, og det er super smukt, og så ikke mindst rytmerne. Rytmerne flytter sig, og det er altså godt for den lille hjerne.